Hej alle sammen. I dag der vil jeg fortælle en historie fra den nordiske mytologi. Det var en historie, som jeg fandt på, da jeg var på sommerlejr med Røde Kors sidste år. Og den var en ret stor gehør hos børnene. Det er ikke en historie, jeg selv har skrevet. Det er historien om gudernes gaver, og jeg er meget stærkt inspireret af Peter Madsens Valhalla-tegneserie. Det er vist bind 10, tror jeg, hvor han fortæller den historie. Men i hvert fald, så var det sådan, de gamle guder, dem var der jo noget ved. Der var der personlighed til. Og de to bedste venner i den gamle mytologi, det var Thor og Loke. Thor, han var tordenguden. Med sin hammer Mjølner, så drog han ud i verden og skabte tordenvejr. Og han rejste altid rundt med Loke. Der er ikke rigtig nogen, der ved hvorfor. Men Loke, han var jo så den listige. Han synes, det var fedt at hænge ud med Thor, fordi Thor, han var stærk. Og så skete der jo ofte det, at Thor, han tog ud til jætternes land, ud til Udgård, fordi han godt kunne lide at tæve jætter. Det var også det, hans hammer, den var bedst til. Loke, han var også, synes, det var mega fedt. Og egentlig ikke at tæve jætterne, det var han ikke særlig god til. Men han kunne godt lide at sidde oppe i vognen, og så sidde og hæppe på Thor og sige, kom så, Thor, bare tæv dem! Så sådan var det. Men så sker der sker for gode venner. Der kommer en pige. Og i det her tilfælde, der var det Sif, den unge, smukke pige. Hun havde sådan noget langt, smukt, mørkt hår. Og lige fra det første øjeblik, Thor fik øje på hende, så var han bare helt... galt, hvor er hun lækker. Og Loke, han kunne ikke lide det. Absolut ikke lide det. Han vidste udmærket godt, kvinder, det var kun problemer for ham. Og han prøvede, og han sagde til Thor, hold nu op, Thor, vi gider ikke at glo på damer. Kom, vi tager til Jætteland igen, ikke? Vi skal ud og tæve nogle jætter. Og Thor, han var sådan lidt, nej, jeg har bare siddet og kigge på Sif. Hun er så smuk. Loke havde det. Hvor kunne han dog bare blive fri for det pjat. Og så var det jo, at han måtte være listig. Så var det her, han begyndte at bruge sin hjerne. Og så sagde han til Thor, Thor for pokker, Sif, men hende kan hver få. Jeg kan få hende. Det kan jeg i hvert fald ikke. Det siger jeg med. Okay, Thor, okay. Så lad det komme an på en prøve, ikke? Jeg går hen til Sif i aften, så sammen med hende, og i morgen, så lægger jeg en lok af hendes hår på din seng. Og så kan du ligesom se, at det er det, der er sket. Det kan du overhovedet ikke. Det tror jeg overhovedet ikke på. Men Loke, han var snedig. Og Loke, han kunne en helt særlig form for sight-magi, hedder det. Han kunne skifte ham. Alle dyr, dragter, altså et dragt, som forestiller et dyr, det kunne han tage på, og så blev han til dyret. Og et af hans yndlings af de her, det var hans flueham. For med det, så kunne han blive helt lille bitte, og flyve ind mellem små sprækker. Selv i de mest låste værelser kan en flue altid komme ind. Og det gjorde han den nat. Han havde proppet sin saks i lommen, og så var han fløjet ind i Sifs jomfrubur, som det hed dengang. Og der hoppede han ud af fluehammet og gjorde klar til at klippe en af Sifs brune lokker af. Så får der en djævel i ham, og det gjorde der tit. For Loke, han kunne så godt lide at drille, og han kunne så godt lide at vise, at han kunne noget, som ingen andre kunne. Og så gjorde han simpelthen det, at han tog saksen, og så klippede han simpelthen alt Sifs hår af. Pilskadet. Og næste morgen, så lagde han så den ene lille lok, den lagde han på Thors seng, og Thor vågnede og kiggede på det, og var sådan lidt, det er galt! Og Thor, han løb ned til Sifs værelse. Og derinde, der lå Sif, og hun havde trukket sit tæppe op over hovedet, og tårerne, de løb ned af kinderne på. Hun var så ked af det. Så sagde, nej, Thor, du må ikke kigge på mig. Jeg er så grim, du må ikke se på mig.
Og Thor, han trak sig tæppet væk og så, at hun var skaldet, og så, hvor ked af det hun var. Og så kiggede Thor, og sådan, det er Loke! Og så stormede han ned og fandt Loke, og så fat i ham. Og så sagde han, Loke, du har skåret alle Sifs hår af! Nej, Thor, hvad mener du det? Jeg har ikke gjort det. Du har skåret alle hendes hår af! Nej, jeg har kun taget håret. Du indrømmer det altså. Ja, okay, Thor, men du må ikke, altså, nu må du lige tage dig sammen, ikke? Altså, jeg skal nok skaffe noget, det vokser ud igen og sådan noget. Hun skal have nyt hår nu! Nu? Jamen, hvad vil du have, jeg skal gøre? Skaff hende nyt hår, du kan magi! Jeg kan ikke sådan noget magi, jeg kan sejt magi. Hvad vil du have, jeg skal give en fjer på hovedet? Jeg kunne selvfølgelig skaffe hende noget nyt hår. Er det reneste guld, som hun kunne gå med? Så hun skal have paryk på! Jamen, det behøver ikke at være en almindelig paryk, vel? Altså, hør nu lige færdigt, hvad jeg siger. Jeg mener, vi kunne jo... du ved, dværge, de kan lave sådan nogle magiske ting. De kan vel også lave en paryk, der kan vokse fast i hovedet på hende. Du tager til dværgeland og finder sådan en paryk nu! Ja, mig? Hvorfor lige mig? Var det ikke dig, der skar hendes hår af? Jo, sådan teknisk set. Burde det så ikke også være dig, der tager til Ralland? Dværgeland. Ellers så hiver jeg dine ører af og stopper dem ind i munden på dig og gokker dig oven i hovedet, indtil du har bygget dem til flæskesvær. Ja, okay, Thor, når du gør det på den måde, så tager jeg til Dværgeland. Okay, fair nok. Loke, han var så sur, ikke? Altså, kan ikke forstå en joke. Nå, der var ikke noget at gøre. Loke, han måtte drage ud til dværgenes land, og det lå på den helt anden side af verden. Han skulle hen over Bifrost og ud gennem ødemarken, og helt om på den anden side af Udgård. Dværge, de var ikke særlig sociale, så de boede altså helt derude. Og Loke, han tager afsted, og han tænker, pokker, hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Dværge, de er så grådige. De vil altid have en masse penge for deres fine, magiske ting. Hvis der var noget Loke, han ikke kunne lide, så var det at skulle af med sine penge. Det var det værste i verden. Så han brugte hele rejsen derud på at tænke over det. Og så kom han ud i ødemarken. Og så fik han den idé. Det smarteste vil nok være, hvis jeg fanger en dværg. Og tvinger ham til at give mig nogle magiske ting. Den gør jeg det. Jeg kunne selvfølgelig grave et hul. Det kunne jeg gøre. Jeg kunne godt grave et hul, og så kunne dværgen falde ned i det, og så kunne jeg komme og sige, nej, hvad så? Og så skal jeg grave. Og det er arbejde. Jeg kan ikke lide arbejde. Ja. Jeg sætter mig lige ned og tænker mig lidt op. Loke, han fandt et træ, og så satte han sig. Og så gik det ikke så lang tid, så ned fra bakkesiden, der kom sådan en trold. Sådan en med horn i panden, ikke? Og lange spidse ører. Hugtænder. Men nu skal jeg ikke blive bange, fordi det er ikke alle trolde, der sådan er direkte grove og modbydelige og menneskelige. De fleste af dem, de er faktisk lidt dumme. Og den her trold, han var i relativt godt humør, ikke? Og han kommer op med og så slog det Loke. Der var den. Nu ved jeg, hvad jeg skal gøre til han til sig selv. Og han sprang frem på scenen og sagde, goddag, min gode trold, sikke dejlig dag det her dag. Ja, det må du nok sige. Det er godt nok en dejlig dag. Ja, det er det. Jeg har en forretning til dig. Jeg har et tilbud til dig. Det bedste tilbud, du kan forestille dig. Det bliver bare ikke bedre, og det gælder kun i dag. Hvad er det? Skal du se. Jeg har brug for en, der kan grave et hul. Og jeg er gavehumør i dag. Så hvis du graver et hul for mig, der midt på stien, ikke? Så får du den her pose. Og så tog Loke en pose penge op. Man kunne se, den var tung, fyldt med penge. Så får du den her pose. Og ved du hvad? Jeg er faktisk ikke færdig endnu. Ved du, hvad du også får? Det ved jeg ikke, du får også. Du får alt den jord, du graver op. Men det er godt nok et godt tilbud, og det kan være kun i dag. Ja, ved du hvad? Jeg graver noget. Grav. Og Loke, han var sådan lidt. Det er næsten fornemt. Og trolden, han gravede hullet, og Loke, han kom hen lidt senere, og så var det et dejligt dybt hul, og
Loke sagde, og så stod Trolden, og så er det gravet med. Har du noget til mig, var? Noget til mig, var? Ja. Skal ikke tro, du kun slipper med, at jeg får al jorden. Nej, selvfølgelig, sagde Loke. Du skal have det, jeg har lovet dig. Så tog han pengeposen op, og så hældte han alle pengene ned i hånden, og så gav han trolden den tomme pose og sagde, værsgo, her er den pose, jeg har lovet dig. Og så troede Loke jo, at han skulle til at løbe stærkt, men trolden, han tog bare den der pose. Hvor er det fedt, at jeg har fået en pose! Det er simpelthen bare for godt, mand! Jeg kan have noget over hovedet, så kan man slet ikke se noget. Hvor er det godt, tak skal du have. Nå, ja, okay, tænkte Loke. Men hvor har du forresten gjort af jorden? Jeg tror måske, ja, det kunne lide mig, jeg kender godt din slags, det kender jeg godt. Hvis jeg sagde det, så vil du bare have halvdelen, så det siger jeg ikke, du. Nej, okay. Du fik mig, tror. Det gjorde du godt nok. Så trolden han vandrede videre, og Loke var godt tilfreds. Og hullet det blev dækket han over med kviste og grene. Og så satte han sig bare og ventede i buskage, så man ikke kunne se ham. Og det gik ikke længe, så ganske rigtigt. Ja, det var en dværg. Der var ingen tvivl. Og Loke han kom over sådan helt. Nej, hvad er der dog sket? Og der var en dværg, der leder også lidt. Der er nogen, der har gravet et hul midt på vejen, og hvad er det for noget fjolleri? Ej, det er godt nok trist, det kan jeg godt se, ja. Har du brug for en hånd? Ja, hvis det ikke går for meget på løg, så vil jeg gerne op. Jeg skal hjem til min smedje. Nå, er du en smed? Ja. Men så kunne det være, at du ved, jeg har lidt ondt i armen og sådan noget, ikke? Altså, kan du gøre det bekendt for mig, at jeg hjælper dig op? Ja, det kan jeg godt. Jeg kan lave en ting til dig, hvad du end vil have. Bare du får mig op herfra. Der kommer næsten aldrig nogen på den her sti. Andet trolde. Og for pokker. De vil aldrig hjælpe en dværg. Jamen okay. Så tager vi det. Og Loke fik hjulpet dværgen op. Og fulgte med dværgen hjem. Dværgen han boede i en hule sammen med sine brødre. De hed I Valtesønnerne. Og inde i hulen der var der et væld af skatte op på væggene, som de her dværge havde lavet. Dværge, de kan tage alle mulige ting, så kan de smide det ind i noget ild, og så kan de banke alle mulige sjove ting ud af det. Og det er ikke altid ligesom med menneskesmede, der skal bruge metal, og så kan de lave noget metal. Dværge, de kan lave alt muligt mærkeligt. Og de flikkede heller ikke rigtig med hænderne eller øjnene, da Loke sagde, at jeg skal bruge en gylden paryk af rent guld, som vokser fast på hovedet af den første, der tager den på. Ja, det er ganske almindeligt. Dværgen sådan lidt. Ja, det er nok. Stil uden for en halv time, så er vi færdige. Og Loke han stod og kiggede på alle de her fine ting, dværgene havde, og så blev han grådig igen. Og derfor, så der gik der den her halve time, og dværgen kom ud. Værsgo, her Loke. Her har de så deres gyldne paryk, og den vil vokse fast til hovedet på den første, der tager den på. Ja, det er meget fint, sagde Loke. Så, men ved du hvad, jeg har jo rigtig mange fine ting her. Hvordan er I interesseret i at væde lidt? Sådan noget? Altså det her guldhår, det er jo ikke helt billigt, vel? Og hvis jeg nu satser det, og I satser nogle ting, kunne det så have interesse? Ja, det kunne det vel egentlig godt. Det er noget meget fint. Det var en meget dyr ting, du ville have for at hjælpe mig op af det der hul der. Ja, det ved jeg også godt, og jeg er sådan set også lidt i gavehumør, så jeg har de her terninger, så skal vi spille om det. Og dværgene, de kendte jo altså ikke Loke, så de vidste jo altså, hver anden, som kender sin nordiske mytologi, ved jo godt, at man ikke skal spille terninger med Loke, for han spiller sjældent færre spil. Og det gjorde han heller ikke den der gang. Det var løgnagtige terninger, der altid faldt ud til hans fordel. Så Loke, han gik derfra med 3 fine ting. En ting var hans guldhår, som han havde beholdt. Så havde han fået et spyd, som kunne kaste og blev ved med at fortsætte ud af, så langt det overhovedet kunne. Det blev ikke standset af noget som helst, det hed Gunnar. Og sidst men ikke mindst, så fik han et helt vikingeskib, som kunne folde sammen til en lommeklud. Det var, hvad dværge kunne lave. Det er meget imponerende, men det kunne han altså. Og med de 3 ting, så vandrede han hjemad.
Men på vejen, der blev han sulten. Og så kunne han pludselig lugte noget. Der luftede en dejlig oksesteg. Og inde i et buskads, der finder han så en anden dværg, som sidder i gang med at stege, eller en dyr, han er fanget. Og Loke, han kommer ind og siger, jamen goddag, min ven, og jeg er stakkels rejsende på vej hjem til Asgård, og kunne du måske undvære lidt af din steg? Og sådan, ja, det ved jeg snart ikke. Hvad siger du til, vi kunne spille om den? Jeg har nogle meget fine ting her. De fineste ting, der kan laves af dværge. Nå, jeg ved, ja, udmærket. Og dværgen, han gik ind på det, og igen spillede med Loke og hans terninger. Og Loke, han vandt stegen. Og dværgen, han var selvfølgelig ked af det, men han overgav så stegen til Loke, og de sad og snakkede lidt, og Loke, han pralede af, hvor klog han var, og altså, jeg har det bedste hoved i hele Asgård. Der er ikke de ting, når guderne har problemer, så er det altid mig, de går til. Og derfor, så er det den dyrebareste ting, jeg ejer, det er mit hoved. Nå, sagde dværgen, det var interessant. Det bedste, jeg ejer, det er denne her dolk. Og den har den fordel, det er sådan en, man bruger til at ridse runer med. Og hvis du ser her, så tog han et stykke træ, så skar han runer ned i den. Og gik der et øjeblik, så forsvandt runerne igen. Og vikingerne, de havde den metode i gamle dage, at når man skulle holde et løfte, så skrev man det altid ned på et stykke træ, og ham man havde givet løftet til, havde så den her træklods med runerne på, så han altid kunne holde løftet op imod ham, der havde givet det. Og så brændte man som regel den træklods, når løftet var indfriet. Så Loke, som jo altid godt kunne lide at slippe væk fra sådan nogle løfter, han afgav, han ville rigtig gerne have fat i den her kniv. Og så sagde han så til dværgen, jamen, skal vi spille om den? Og så trak dværgen i land. Nej, de der terninger, de er lidt for heldige til mig. Men vi kan jo lave et rigtigt væddemål. Nå, rigtigt væddemål, interessant. Hvad skal vi vide? Ja, du siger de 3 ting der, du har, det er de ypperligste dværgesmedede ting, der findes. Det er det. Garanti. Der er ikke nogen dværgesmed, der kan lave det bedre. Nå, men det er meget interessant. Men jeg vil godt vædde med, at jeg og min bror, vi kan lave 3 ting, der er bedre end de 3 ting der. Nå, og hvem skulle så dømme det måske? Ja, aserne må være de bedste til at dømme i sådan et væddemål. De er trods alt symbolet på retfærdighed i verden. Og Loke, han var bare sådan lidt, det er næsten for nemt. Ja, klart. Ja, men ved du hvad, vi tager til Asgård og præsenterer mine 3 ting, og præsenterer dine 3 ting, og så skal vi nok se, hvem der har den bedste ting. Nå, hvad ved vi om? Ja, jeg satser min kniv. Glemmer, den vil jeg glæde mig til. Og hvad skal jeg så satse mine ting? Nej, jeg satser det dyrebareste, vi ejer. Min dyrebareste ting, det er denne her beskedne, men meget effektive lille kniv. Og din dyrebareste ting, det er dit hoved, siger du. Ja. Lidt morbidt, men okay. Og det Loke, han regner med her, det er jo altså ikke, at han skal have hovedet skåret af, hvis han taber. Han regner med, at han skal betale sit hoveds vægt i guld. Det var meget almindeligt dengang. Så han går ind på det, og han tager tilbage til dværgenes smedje. Dværgen, han hedder Brok, og hans bror hedder Sindre. Og da Loke kommer ind i smedjen, så kigger han lidt omkring på de ting, som de 2 brødre har stående i deres smedje, og han kan virkelig se, det er altså også nogle meget interessante magiske ting, de kan lave. Tænk Loke, det er ikke så godt det her. Nå, men ja, I må jo hellere få arbejdsro. Jeg sætter mig ud bagved. I behøver ikke tænke på mig. Jeg kan bare komme ud, når I er færdige. Jamen, det er fint. Dværgene gik i gang med at lave deres ting. Og udenfor så tænkte Loke, jeg må sgu nok hellere være sikker på, at det ikke er helt godt det her. Så han tog sit flueharm frem, det har han altid med. Så tog han sit flueharm på, en lille flue, og så fløj han ind i smedjen. Og der kunne han observere de 2 dværge. Og Sindre, han skulle
holde blæsebælgen, som man bruger til at holde sådan en smedje varm med. Og Brok han sagde til ham, du må ikke slippe blæsebælgen, når jeg har noget inde i ilden, så kan det gå i stykker, eller blive ukorrekt. Og sådan. Og Sindre sagde, selvfølgelig, jeg ved det jo godt for pokker, vi har lavet det her 1000 gange. Nu skal vi lave noget rigtig godt, som skal være bedre end her Lokes ting. Mm-hmm. Godt. Og de gik i gang, og Loke, han vidste jo godt, hvad han skulle gøre nu. Så han fløj over, og så satte han sig, mens de var i gang med at smede tingene, så satte han sig på panden af Sindre, der stod og holdt blæsebælgen. Og så bed han. Sindre, Brok, er du ikke snart færdig, jeg kan ikke holde det ud. Så bare et øjeblik, ja, så færdig, og Loke, han var fløjet væk, og var sådan lidt, hvor blev den dumme flue af? Glem den, sagde Brok. Vi skal lave den anden ting. Og han gik i gang, lavede nogle ting ind, og bang, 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 bang. Og han stod og trækkede blæsebælgen. Og nu blev han sur, Loke. Så nu satte han sig lige her ind mellem øjnene, og begyndte at bide. Sindre, det gør det. Kom nu, stille og roligt, Sindre, stille og roligt. Jeg er næsten færdig. Hvor blev den af? Jeg kan godt sige dig, hvis jeg får fat i den flue, så er det ikke bare vingerne, jeg river af. Det er hver det eneste ben, jeg river af. En efter en, jeg kan høre den skrige, mens jeg gør det. Nå, ja. Er du klar? Ja, jeg er klar. Det er godt. Godt. Det er den fine sidste. Det bliver mit trumfkort, det her. Selv hvis Loke skulle slippe afsted med de 2 andre ting, slipper han ikke afsted med den her. Det bliver det bedste. Det bliver mit mesterstykke. Og han går i gang. Og Sindre står igen og trækker. Og nu tænker Loke, nu er det alt eller intet. Det skal bare smadre det her. Og så satte han sig ind, og så lander han lige på Sindres øjenlåg. Og sætter sig til at bide og rive alt, hvad han kan i øjet der. Sindre, han trækker der. Kom nu, Sindre, stille og roligt. Jeg er der næsten. Jeg kan ikke. Og så slipper han den og klasker efter fluen og væk. Nej, siger Sindre. Og Brok så. Og Loke, han styrter ud, fordi han tænker, nu er han klar og færdig. Og sådan noget. Og derinde, der står dværgen lidt. For pokker. Var det spildt? Nej, Sindre, det var ikke helt spildt. Jeg tror bare, skaftet blev lidt kort. Nej, jeg tror godt, den kan gå vidt. Tag til Asgård, og så skal jeg nok komme hjem med Lokes hoved på den ene eller den anden måde. Og han kommer til Loke. Og Loke, han var sådan, nå, gik det godt? Sådan. Ja, det gik egentlig meget godt. Vi havde en lille smule teknisk problem. Nå, det forstår jeg slet ikke. Nej, det gør du vel ikke. Nå. De tager deres ting og tager afsted. Og rejser hele vejen tilbage til Asgård. Og i udkanten af Asgård, der ligger frugtbarhedsguden Frejsgård. Og Frej, han har en masse stort, flot korn stående, selvfølgelig, som bønder nu har dengang. Og de kommer vandrende igennem marken, og Frej, han kommer over, stop. Hvad laver I? Kan da ikke bare vade hen over min mark? Hvad med fin korn? Altså, nu må I stoppe, nu må I holde op. Og så Loke jo sådan lidt. Nej, undskyld, men vi skal skynde os, vi skal ned og snakke med Odin, gudernes konge. Ja, men nu er det altså mig, der er frugtbarhedsgud her, ikke? Så jeg synes jo altså nok, at I skal holde op. Så dværger mig sådan lidt. Ved du hvad, Loke? Vi kan da bare præsentere tingene for Frej her. Han er jo en gud. Så er han retfærdig. Nej, du kan da jo ikke mene, vi skal op til Loke. Vi skal op til Odin, ikke? Altså, han er min, jeg mener, han er den mest retfærdige. Han er gudernes konge, ikke? Nej, jeg synes godt, vi kan præsentere noget for den gode bonde her. Nå, ja, okay, fint nok. Loke, han tog sig sidst altså smil på.
Frej, gamle, svinger, kammerat. Nu skal du se, jeg har en fin lille ting til dig her. Smukkeste arbejde, jeg længe har set. Og vi har en lille kontrovers, mig og Miden der. Og det er jo altså, at han tror, han har lavet finere ting, end dem jeg har. Og det kan jo ikke være rigtigt, vel? Altså, det er mig. Ikke? Så. Men nu skal du se. Det første, jeg har her. Lommetørklæde. Og han folder det ud, og kæmpestort skib ligger lige der midt i det hele. Og Frej er sådan, hold deroppe, det var godt nok, mand. Ja, det var fantastisk, virkelig smukt, ikke? Jo. Så, ja, hvad har du, dværg? Hvad kan du vise, som er bedre end mit skive her? Ja, kan jeg vise. Og han havde lagt alle sine ting i sådan en magisk pose. Og lige pludselig så hiver han den ene ting op. Og den vokser og vokser og bliver større. Den er levende. Et stort, fed svin. Altså ikke Dansk Folkeparti svin, men faktisk en rigtig gris. Hangris, Orne. Den har gyldne børster, som stråler op, og den er så stor og fed i synet, så det er helt fantastisk. Og Frej bliver sådan helt, hold da op, skønner og svin er der aldrig nogensinde set, hvor er den bare flot, hvor er den bare fin. Og dværgen er sådan lidt, ja, det er den. Ved du hvad? Jeg vil faktisk være så venlig at give dig grisen. For Loke, han kunne ikke lige at give noget væk, og det havde Brok indset. Og Frej stod sådan lidt, nå, ja, det er virkelig en fin gave, det må jeg sige. Ja, hvad synes du så er bedst? Spurgte Brok. Ja, det må jeg jo sige, det er selvfølgelig grisen. Og Loke sagde, nej, stop nu lidt, Frej, altså, han er ikke den eneste, der kan give gaver, altså, du må også gerne få skibet. Frej var sådan lidt, det er et flot skib, og min far kan jo godt lide at fiske, og sådan noget. Så, jo, tak skal du have, Loke, det er virkelig, jeg skal have det. Ja, det er det godt nok. Og så siger Brok selvfølgelig, yes, jeg har vundet væddemålet, jeg havde en af de bedre ting. Og Loke sagde, nej, stop lige lidt og hold dig, det er en dårlig vane. Og vane? Jeg er ked af det, Brok. Teknisk fejl. Ser du, væddemålet gik på, som vi forresten har skåret ind i den her træblok, som vi skar det ind i det, med min egen kniv, så det ikke forsvandt. Så er det en ase, der skal dømme imellem os. Og Frej er faktisk ikke nogen asegud, han er en vanegud. Ked af det, teknisk problem, kan ikke rigtig gøre noget ved det. Og Frej han var sådan lidt, nej, det er rigtigt nok, jeg er vanegud. Men må jeg godt beholde tingene alligevel? Ja, selvfølgelig må du det. Sagde de begge to, det var sådan lidt stort tab for dem begge to. Nå, Loke har reddet her sådan lidt endnu. Og så sagde han, ved du hvad, Brok, jeg vil ikke have det her sker igen, så jeg synes ikke bare, at vi skal tage tilfældige guder. Nu går vi op til Valhall, og så snakker vi med min bror, jeg mener med gudernes konge, Odin. Han er den mest retfærdige af alle, og han er asegud. Ja, det var nok det bedste, sagde Brok. Og de gik op til Valhall, og helt op i Lidenskjald, den tronstol, hvor at Odin han sidder. Og igen, han får forelagt væddemålet, hvem har lavet den bedste ting. Der bliver ikke nævnt noget om indsatserne. Og så præsenterer Loke først sin ting. Han præsenterer spydet Gunnar, som kan kastes, og så stopper det aldrig. Og Odin han prøvede, og han kastede spydet, og så, hvordan det brød igennem alting, og så til sidst kom hele vejen rundt om jorden, og han greb det igen. Fantastisk. Vigtigt. Flot våben. Det må jeg nok sige. Og Brok, han tog så ned i sin magiske pose, og her tog han så en guldring op, som han gav til Odin. Og han sagde sådan, ja, den er meget pæn, men altså, hvad skal jeg med den? Den er da ikke så speciel som et spyd, der kan kaste så langt. Hold den op. Og Odin han holdt den op, og så han lige pludselig, der dryppede en anden ring ned fra den første. Hele 9 ringe af pureste guld faldt ned fra ringen. Og Brok sagde, den hedder Drøbner, og hver 9. nat, så
så drypper den 9 guldringe. Således vil du blive en virkelig holden mand med den her. Og gudernes konge, må jeg ikke have den ære af at forære dem denne drømmer. Det er bestikkelse! Siger du, at gudernes konge ikke er den mest retfærdige? Tror du virkelig, at han lader sig bestikke af usel mammon, sagde Brok. Og den sagde sådan, ja, tror du det, Loke? Og Loke sådan, nej. Hvad vil du så give mig? Give dig? Ja, det må selvfølgelig godt få spillet. Tak, Loke. Men jeg må nok sige, at velovervejet og efter ting som tanke, så må jeg dog tage ringen. Ja, selvfølgelig gør du det. Så. Og Brok var så, yes, Loke, så kan du godt betale. Det var vist dit hoved, vi blev enige om, og så Loke sagde, nu må du lige holde op, altså, nu må du stoppe, du ved, sådan og sådan, og jeg kan ikke, og du må ikke, altså, for pokker, og det er Loke, og Odin, han er min bror, og min blodsbror. Det er rigtigt. Tænk, at du kan gøre det mod din egen blodsbror, Odin, hvor kan du være så hjerteløs? Gud, hvad snakker du om, Loke? Jamen altså, det er jo helt forkert, at du har givet ham sejren, og ikke mig, og jeg er dog dit blod, og så videre. Og ved du hvad, Brok? Jeg kan faktisk ikke acceptere, at vi bruger Odin som dommer, fordi at puha og nej, det går ikke. Det går ikke. Han er min blodsbror, han er partisk, han kan ikke løbe fra det. Selv gudernes konge kan ikke lade være at være partisk over for sit blod. Jamen, altså, jeg giver ikke indsigelser, han lod jo mig vinde. Men det er ikke fair, det er slet ikke fair. Odin? Nej, du har ret, det var ikke pænt af mig. Nej, jeg er stor nok en konge og gud til at indrømme, når jeg ikke kan være upartisk, og det kan jeg ikke i den tilfælde. Men jeg beholder gaverne. Okay. Loke. Tredje og sidste ting. Nu gælder det, uanset hvad. Den, der vælger den bedste ting af de 2 sidste ting, vi har, han eller hun, så er væddemålet vundet eller tabt. Okay, sagde Loke. Men så lad os gå hen til Thor. Han er ase. Vi er ikke i familie. Og ja, glad bliver han jo nok, håber jeg. For at se mig. Godt. Men nu giver du mig dit ord på, at Thors beslutning afgør væddemålet. Uanset hvad. Jeg vil ikke have flere udflugter. Faktisk, skriv det ind i den her. Okay, må jeg låne din kniv? Nej. Okay. Han skrev det. Så gik vi ned til Thor. Og Thor, han sad i en lille lund sammen med Sif. Og Sif, hun havde fået sit hår igen. De guder, det vokser bare hurtigere. Og Loke, han var sådan helt danset på rundt. Nå. Ned og, hej Thor, nu skal du se, jeg har skaffet dit guldhår til din smukke kone, din kæreste og så videre, så kan du rigtig blive med dagens mand i skysovs, og lader dig. Og Thor er sådan lidt, Loke, er du tilbage? Hvor har du været? Jeg har da været ude og hente det der guldhår, du bad mig om, inden du ville tage mine ører af og lave dem til bacon og stikke dem ind i munden på mig, eller hvad det var, du ville gøre. Forresten, glem det kan du ikke huske. Nå ja, det var rigtigt. Du kan se, Sif har faktisk fået håret igen, og vi er også blevet sådan lidt kærester, og det går faktisk meget godt, så det er pænt af dig. Men, nu må du altså holde op, altså, jeg har lavet det her guldhår til jer, man. Jeg har været helt ude i dværgenes land og hentet det, jeg har været slået og slås med trold, og jeg har været forbi Frej og Odin og sparket mig i hovedet, eller det gjorde han ikke, men du ved, hvad jeg mener. Okay, og Sif tog så guldhåret på, og det satte sig straks fast, og hun fik det smukke, lange, gyldne hår, hun blev kendt for siden af. Smuk var hun. Men det synes Thor jo også, hun var før. Så tak skal du have, Loke. Det var pænt af dig. Det er virkelig flot. Og dværgen Sindre kom så ind. Nå, er det den store, mægtige Thor?
Ja, det er det. One and only. Stærkeste mand i Asgård. Ja, jeg har hørt noget om, at du ikke rigtig kan... Er der ikke nogen våben, der kan holde til dig? Ah, det er jo rigtigt. Jeg er nødt til at banke jætter med de bare næver, fordi der ikke er nogen våben, der kan holde til mine kræfter. Ja, det ville måske hjælpe, hvis du ikke tog 200 armbøjninger hver morgen, sagde Loke. Ja, nå, men så skal du se den her ting, jeg har. Det er jo en meget fin gave, som Loke har givet din smukke kæreste. Men jeg har den her. Den hedder Mjølner og opholdt Brok, den berømte hammer. Hold da op, Mjølner. Ja. En hammer, jeg tror sådan helt. Nå, ja. Det er bare en hammer, altså hvad vil du have, jeg skal gøre med den? Prøv at kaste den. Jeg tror, han tager hammeren, og så køler han den ud. Og så kommer den tilbage og rammer i hans hånd. Ja, han er lidt hård i rekylen, men må jeg sige, det er godt nok noget, der vil noget. Så prøv at se, om du kan smadre den sten der, og så se, om den kan holde sig. Bare en hammer, altså. Nå, og Thor han lægger alle kræfter. Jeg smadrer hammeren ned i stenen, og stenen den springer i 1000 stykker. Godt, der ikke stod noget. Og hammeren den holder. Thor sådan en, hvor er det bare blæret det her, mand. Og så holder han den op, og så kaster han den op i skyerne. Og den rammer skyerne, så siger det, kom. Og lyden slår ud, og regnen den vælter ned lige pludselig. Thor havde simpelthen slået hul i skyen med hammer. Og Thor var sådan, hvor var det fedt det der. Det gav mig sådan en helt speciel tilfredsstillelse, må jeg sige. Hold da op, det må jeg sige. Ja, det er et fint lille våben, og jeg vil give dig den. Nu har du fået 2 gaver. Hvad for en gave synes du så var den bedste? Og Thor var sådan lidt, det er totalt hammeren, mand. Det er virkelig fed, mand. Tak skal du have. Du er bare super fed, dværg. Altså, du er ikke tyk, men jo, det er du. Men du ved det mere. Ja, selvfølgelig gør det. Nå, Loke. 3 gaver er givet ud fra hver af os. Alle 3 gaver blev dømt som, at jeg havde de bedste. Jeg tror nok, jeg har vundet det her vedmål. Ja, okay, du har vundet det vedmål. Ja, vi må jo se at finde ud af, hvad mit hoved vejer, og så må du få det svigt være i guld. Hvem har sagt noget om guld? Hvad mener du? Så tog Brok sin økse frem og sagde, jeg agter at tage dit hoved. Jeg ejer dit hoved. Og jeg kan godt love dig for, at man spiller ikke med falske terninger med mig. Det skal blive løgn. Det kan da ikke mene. Jo, jeg ejer dit hoved. Læg det på blokken, og så kan jeg hugge det af. Stop, det kan da ikke mene. Jeg er fuldstændig vanvittig, mand. Jeg er mit hoved. Det er min dyrebareste ejendel. Det er præcis. Og du har tabt din dyrebareste ejendel. Og Loke han så sådan, hvad gør jeg? Nå. Og så lige pludselig så gik det lys op for. Ja, min gode dværg, det er ganske korrekt, at du har vundet mit hoved. Men min hals, det er min egen. Den er ikke din. Den har du ikke vundet. Det er min. Jamen, jeg kan jo ikke hugge dit hoved af, hvis jeg ikke må røre halsen. Jeg er virkelig ked af det, Brok. Det er jeg virkelig, men altså regler er regler, og igen, jeg har runestenen lige her, ikke? Hvis du nu havde skrevet det med din egen kniv, men Og Brok, han blev rasende, men han kunne ikke gøre noget. Det var rigtigt nok. Han ejede ikke Lokes hals, og derfor så kunne han heller ikke forlange den. Men så tog han så i stedet for at sige til sig selv, jeg ejer dit hoved, så jeg må gøre med dit hoved, hvad der passer mig. Og så tog Brok en magisk nål og en magisk snor. Og så syede han leverne sammen på Loke. Det holdt ikke evigt, men der måtte Loke alligevel se sig lukket af en dværg i et stykke tid. Det var historien om gudernes gaver, og hvordan de kom til Valhalla. Over and out.